God aften og velkommen til debatten. Jeg er Clemen, og i aften har jeg æren af at introducere to meget velkendte mænd. Først har vi Georg Brandes, der startede det moderne gennembruds nyrevolutionære tanker med en nyt take på litteraturen. Og på den anden side af ringen, H.C. Andersen. What's up, MC Andersen her? Jeg er glad for at være her. Så, Georg, hvorfor mener du, man skal sætte problemer under debat? Jeg synes, at kunst skal sætte problemer under debat. Jeg synes, vi skal tale om samfundets problemer og konfrontere dem, ikke løbe fra dem. Vi skal ikke bare flygte til et sted med svaner og havfruer, som H.C. Andersen åbenbart gerne vil. Og hvad er dine tanker på det her, H.C. Andersen? Ja, hvad fanden er det, du fabler om? Du snakker om svaner og havfruer. Jeg giver folk det, de mangler. Jeg giver dem håb. Jeg giver dem drømme. Hvad laver du? Du sidder bare tungt i din lænestol, mens du snakker om revolution. Men hvornår kommer det overhovedet? Lænestol. Det er da fordi, jeg falder i søvn til dine overfladiske historier. Tiden kræver handling. Litteraturen skal ruske folk vågne, ikke lulle dem i søvn. Prøv at spørge et hvert menneske, hvem jeg er. Sig det til en grimme ælling. Sig det til pigen med svovlstikkerne. Mine karakterer, de er samfundstaberne. Jeg kan spotlight. Wow. Så tror jeg lige, du sætter dig ned. Og så giver vi turen tilbage til hr. Brandes. Prøv at tænke, hvis du havde kaldt de samfundstaber, for de ting, de er ikke som individuelle personer, men som samfundsklasser, der lider. Direkte. Jeg arbejder i symboler. Eventyr er en kode. Det ramper hårdere. Men H.C. Andersen, er det ikke lidt censur at gemme alt det usle ved samfundet? Men vi giver dem jo ikke en chance, før de selv står på egne ben. Rolig nu. Sæt dig ned, Brandes. Slap lidt af. Brandes, kan du slet ikke se, at det er frastødende at se tingene på så negativ en måde? Jeg vil ikke sige, at det er negativt, jeg vil sige, at det er realistisk. Men måske kæmper vi samme kamp, men bare med forskellige våben. Jeg tror, du har ret med mig. Godt, så fik vi den debat på plads. Se med næste uge for at se, hvordan skønlitteraturen påvirker samfundet. Jeg lover, jeg bare sidder her. Lænestol. Ja, det gør man. Hvad er det, vi laver? Hvad fuck er det? Men vi giver dem ikke en chance, før de... Undskyld.